Qumitsiliortoq, selve ordet qumitsiliortoq, det betyder jo kunst, eller det, at man bedriver kunst. Og selve ordet i sin egentlige oversættelse, så betyder det jo også en, der laver mærkelige ting. Qumitsiliortoq. Så selve begrebet er jo egentlig også ret nyt i forhold til, vi har jo i den gamle kultur, inuit-kultur, har ikke haft nogen klassifikation af, altså det er kunst. Ikke? Altså selve ordet, eller begrebet kunst er jo civiliseret, hvis man kan sige det på den måde. Så selve ordet er ret nyt i grønlandsk historie. I den betydning, det nu har fået.